Francis. Den store fodboldspiller, som altid er en fornøjelse at se. Russell Osman. Med nummer 7 anfører Ray Wilkins. Og her er det barn. Og så se, herfra skal vi så have ro på spillet. Og der er Michael Laudrup spillet fri af Allan Simonsen. Og Skilton var i tvivl. Michael Laudrup! Nej. Ah, det er da næsten også for meget for langt. Efter bare 50 sekunder at skulle komme i spidsen mod England. Men en mesterlig aflevering af Allan Simonsen. Skilton tøvede derinde. Her kommer afleveringen fra Simonsen. Hvis vi ser når at se Skilton, så er han på vej frem og tøver og går tilbage nu. Der går han så tilbage og faktisk kommet på mellemrand her. Stor, stor chance efter bare et minut spil. Nummer 8, Jesper Olsen. Og det er så Lærby med nummer 6. Der ligger Jesper Olsen. Sammen med Butcher. Jesper har den endnu. Berggren. Igen en dansk kæmpe chance efter små 4 minutter. Nu er det til at ikke rigtig ramt på den. Og så var der Gregory, der var i luften i anden omgang. Englænderne har fundet ud af at markere vores midtbanespiller meget tættere nu. Det er derfor spillet frem af banen går langsomt nu. Ja, Laudrup. Rævende tackling den der. Så en bus fremme, og Allan Simonsen tager straffespark. Bill Neal havde hånden på bolden, og der er klart straffespark, og det har dommer på næ også set. Dansk straffespark her efter 36 minutter. Det var også bevidst, synes jeg, at Bill Neal tog hånden til hjælp. Lad os se her. Han er ved at komme i kniber over for Allan Simonsen herovre til højre. Der. Og der tager han så hånden til hjælp. Den er helt klar og godt set af dommer Bonnet. Og hvem skal så sparke? Det er lidt delte meninger, men jeg tror, det bliver Allan Simonsen. Og vil det lune med et dansk mål nu. Allan Simonsen mod Skilton. Bordet også på straffespark mod Ungarn i juni måned, Allan. Kom så. Ja, det sidder helt sikkert. Danmark foran med 1-0. Allan Simonsens 19. landskampmål. Og det andet mål hos Peter Skilton i de seneste 7 landskampe. Tinder Skilton over i højre siden, og der sidder den næsten midt i målet. 1-0 til Danmark. Okay, nu slap de. Trykker Francis her til venstre. Og så er Allan Simonsen, der fik af det. Så det er vel det første reelle skud mod det danske mål i denne kamp. Og Ray Wilkins, han fører on. Prøv at se det igen. Der kommer så Wilkins, svinger højre benet. Englænderne råber Danmark, og danskerne råber Danmark ned mod vores spillere, som tak for en flot, flot, flot præstation. Men okay, det er ikke færdigt endnu. Blippet. Mølby. Åh, kunne han dog ikke snart fløjte af, der er gået snart et minut over tiden. Nej, fremragende redning af Ole Kjær. Jeg skal sætte lidt over for, at det gør det op for flere af de situationer, hvor han måske er gået forkert ud. Og han redder kampen for os i de aller sidste sekunder. Danmark har skabt en international fodboldsensation, og aldrig har jeg set så lykkelige spillere, og aldrig har jeg set Sepp Piontek så lykkelig. Og det er da klart, de omfavner Ole Kjær hernede. En mesterredning på skud fra Luther Blissett i de aller sidste sekunder, gjorde, at Danmark kunne
Du har far fra Wembley Stadion med det resultat, de lige så. 1-0 på mål af Allan Simonsen, og her kommer Morten Olsen ind og takker spillerne. Nej, hvor er de dog lykkelige, og hvor er jeg dog også for dumme.